Jamen for det første, at jeg holder mig skadesfri, det er jo en vigtig ting, og så håber jeg bare på nogle minutter i benene i Superligaen. Det kunne være fedt. Det savner jeg. Kasper Høgh, tilbage i Randers FC, tilbage fra træningsbanen i opstarten her. Hvordan er det gået? Det er gået okay. Jeg er bare glad for, at jeg kan komme tilbage og få nogle minutter. Det er jo lang tid siden, jeg har spillet kontinuerlig kamp. Du har også scoret 2 mål i de her træningskampe i 2 kampene. Hvordan er det også at komme på tavlen, når man så kommer ind? Jamen det er rart. Altså, en angriber, de lever for mål, og det, men ja, jeg er egentlig bare glad for at spille, så det er bare en bonus, at der er mål. Hvad har du sådan håbet på, at der kommer til at ske i foråret for dit vedkommende? Jamen for det første, at jeg holder mig skadesfri, det er jo en vigtig ting, og så håber jeg bare på nogle minutter i benene i Superligaen. Det kunne være fedt. Det savner jeg. Og du er jo også sulten for at bevise dig nu her efter en tur til det islandske. Jo, for satan, der kan du tro, der er mere end sulten, så jeg er oplagt til det og gør mit bedste. Hvad med træningen her i opstarten? Hvordan har det gået for dig og for gutterne? Jamen det er gået fint. Altså jeg synes, vi har haft som trup har vi haft rigtig godt og højt niveau. Altså jeg synes lige fra dag 1, der har det bare kørt. Og så, ja, så er der nogen selvfølgelig, der er lidt i skarpere form end andre, men det ser godt ud nu. Nu er alle lige, synes jeg. Hvilken kategori hører du til? Jamen, jeg hører til, det er sådan en overraskelse-kategorien. Der kan jo ske lidt af hvert. Nogle dage, så er jeg rigtig god form, andre dage, så kæmper vi. Men det ser godt ud nu.